Godt. I Word har vi en mulighed for at indsætte autotekster. Og det er sådan noget, man kan bruge, hvis man skal arbejde med layout i et Word-dokument, hvor at man ikke har en konkret tekst at arbejde med som udgangspunkt, jamen så kan man så bruge den her måde at sætte noget automatisk tekst ind, sådan så at man ikke skal sidde og skrive en hel masse bare for at få noget tekst ind, så man kan sidde og arbejde med det her. Der er noget indbygget her, nogle indbyggede funktioner, og det er, at man skriver lige med, og så RAND står for random, eller tilfældig, og så sætter man en parentes, start og slut her bagved, og så trykker man enter, og det der så sker, det er, at der kommer 5 afsnit ud, som man kan arbejde med. Og hvert afsnit, det består af nogle sætninger, og en sætning, det er frem til nærmeste punktum her. Der kan vi se, at standard, så er der 3 sætninger i den her. Der er den, vi har markeret, og så den næste her, og så har vi den sidste her. Så der er 3 sætninger, og det er der i alle de her. Det er standarden. Jeg har mulighed for at gå ind og i stedet for at skrive det der rand her alene, så har jeg mulighed for at sige, at jeg vil godt have i stedet for 5 paragrafer, eller 5 afsnit, jamen så kan jeg sige, at jeg vil have 2 for eksempel, og så trykker jeg enter her. Ups, vi skal lige huske at stå ude på den anden side af parentesen, enter. Og så har vi 2 afsnit i stedet for 5. Så der bestemmer vi altså, hvor mange afsnit vi vil have. Men stadigvæk, så kan I se, så kører den med 3 forskellige. Går vi lige op, så kan vi se, der er 1, der er 2, der er 3 små sætninger i afsnittene her. Jeg fortryder lige her igen. Udover det, jamen så de her afsnit, kan man så sige, jamen i stedet for at de kun indeholder 3 sætninger, jamen så kan jeg så sige, sætte et komma her, og så kan jeg så sige, jamen for eksempel så vil jeg godt have, at der skal være 5 sætninger i hver afsnit. Og så trykker jeg enter her, og så kommer afsnittene til at være lidt større her, fordi vi har så en sætning her, der er en sætning, der kører herned til, så har vi en ny sætning, der starter her, og så videre. Så der er faktisk 5 sætninger i den her tekst. Så der bliver hver afsnit altså noget længere at se på her. Så der har man altså mulighed for at bygge op her og sige, jamen jeg vil for eksempel godt have 10, og de skal indeholde 5 sætninger hver, og så kan man se, så får man rigtig meget tekst for pengene her ret hurtigt. Det er det, man kalder for speedskrivning, tror jeg. Sådan der. Og det er sådan noget tilfældig tekst, der kommer et eller andet sted fra. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget tekst, som Microsoft har hentet ind her, men det er i hvert fald et eller andet tekst, de har valgt at tage ind her. Vi kan også gøre det, at vi i stedet for den her rand, så har vi en anden funktion også, der hedder lorem. Og lorem, det er også noget, der er kendt meget ude blandt dem, der udvikler hjemmesider, som bruger sådan noget også mumletekst, eller hvad vi skal sige, men det her, det er så på latin, og den fungerer på nøjagtig samme måde som den, der hedder rand, og så kommer den bare med noget latin sætninger her. Og der har den så også igen taget de her 1, 2, 3, 4 og 5 afsnit og lavet her som standard, og også med 3 sætninger i hver. Jeg fortryder lige den her. Og så kan vi se igen, vi har samme muligheder. Sige, jamen jeg vil godt have 10 afsnit. Jamen så laver den 10 afsnit for mig her. Jeg laver lige en fortryd en gang mere. Og igen, så kan jeg sige, jamen hvert af de her afsnit her, nu retter jeg lige den her ned til 3 for eksempel, og så sætter vi et komma og siger, at den skal have 10 sætninger i her. Og så trykker jeg til enter igen, og så kan vi se, så laver den så 3 afsnit med 10 sætninger i. Så der har man altså rige muligheder for at lave noget fyldtekst i et dokument, hvis man bare skal lege lidt med det her med at prøve at sætte noget op.
Yes. Så der er god mulighed for at få skrevet en masse på meget kort tid. Yes. Brug funktionen. Vi ses. Hej.